Kun du tænke dig at bo i denne pæne ejendom midt på Odense Gågade, er dette eventuelt lejligheden for dig. Lejligheden vi her skal se på er på i alt 90 kvadratmeter og består af en entré, et soveværelse, et køkken, et badeværelse, et værelse, en stue og en terrasse. Fra entréen kommer du ind i det store soveværelse, placeret væk fra gaden og med plads til en stor seng og skabe. Køkkenet har en stor kogeø, amerikansk køleskab og hård rustfri stål. Der er fladskærm med kabel-tv, tyverialarm, rummet er stort og lyst og har en enestående udsigt ud over Odense centrum og har en terrasse. Badværelset har spag og brus, designertoilet samt vaskemaskine og tørretumbler. Stuen er stor og har et fantastisk lysindfald fra de mange vinduer samt smukke franske døre ud til køkkenet. I forlængelse af stuen er der et mindre kontor eller eventuelt børneværelse. Lejligheden er beliggende midt i Odense City, tæt på Banegården, transportmuligheder, hos Andersens Hus, byens caféliv og de mange shoppingmuligheder. Er du interesseret i dette legemål, kontakt Barfod Group AS.